Fortsætter med inden for AGF, når AB gæster Aarhus i Superligaen. Det er i hvert fald den kamp, vi kigger på lige nu. Per, hvor vil du lægge dine penge? Eller undskyld, hvor vil du lægge dine penge? Jeg lægger dem på AGF. Jeg tror som sagt på, at den medvind, som de har haft, er med til at bære. Og så en meget, meget talstærk i dem publikum, som der kommer til weekenden. Så jeg tror på, at de kører hjem. Det er fint mig. Jeg har kigget på en målscore, og jeg synes, der er så meget fandelig voldsked og gang i AB i øjeblikket. Så Kim Aabæk, han får altså mine penge på en målscore i kampen. Det er meget fornuftigt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor AB er favoritter rent oddsmæssigt i den her kamp. Og når der er sådan noget, som jeg ikke kan forstå, så går jeg efter den matematiske værdi. Så af helt andre årsager end dem, Erik har, så sejrer jeg også en AGF-sejr. Fordi så lang tid, at AGF er oddsmæssigt underhund her, så synes jeg, at der er spilværdi i hjemmesejren. Aabæk, der scorer, AGF, der vinder, så er vi glade os tre her i studiet. Find dit favoritspil inde på unibet.dk.